Hej, Michael fra Aalborg Brætspils Café. Vi har fået vores Mads Mora Dungeons of Arcadia med posten fra Kickstarter. Og det er Cool Mini & Not og Spaghetti Western Games, der har lavet sådan en lille dungeon crawler til os. Lightweight efter vores første gennemspilling, men rigtig sjov. Og figurerne er som altid søde i Mads Mora, eller Arcadia, som det hedder jo. Vi har fået 14 ekstra figurer med her. Så har vi købt Adventure-sættet. Der er 5 ekstra helte med, 2 boss og nogle tiles. Og så har vi fået Luke the Lucky med os. Fra Roger Played, Roger Smith, hans søn. Det hele er super lækker kvalitet som altid fra Cool Mini & Not. En lille ting, som jeg synes der er ærgerlig. Det er de her XP, de kan stå oven på hinanden super let. Men I kan næsten allerede se, hvad fejlen er nu. Skøjter rundt her på, og det er bare sådan et tyndt stykke pap. Hvorfor laver de det ikke i den her tykkelse? Som alle de her super lækre tiles. Det forstår jeg ikke. Man skal lige vende sig til, at det er små terninger, der er monstrene. Bosserne har sådan nogle tokens i stedet for. Det er så de upgraded børger der, sammen med plastik her og plastik her. Ellers så er det bare sådan nogle pap tokens. De virker også ganske fine og i god kvalitet. Jeg ved ikke om jeg fik nævnt det. Vi har også fået crossover kittet, så vi kan bruge det hele i Arcadia Quest. Så der har vi nu en god stak af helte til Arcadia Quest. En kæmpestak til Mads Mora og deres tilhørende heltekræfter. Nogle ekstra bosser fra Adventure-sættet. Og så cheat sheets. Referenceark til bosseren og monsteren. Masser af spilletid i det. Og hvis ikke der er i det her, jamen så er der i hvert fald i Arcadia Quest. Det glæder jeg mig til at prøve. Så det var faktisk bare lige det, jeg ville vise jer. Meget hurtigt. Kan I have en god weekend.